Hej sammen. Og velkommen til vores nye kanal. Ja, og jeg hedder Malou, og jeg er 12 år. Og jeg hedder Mikkeline, og jeg er også 12 år. Og vi går i klasse sammen. Ja. Og 6. A, hvis I er i tvivl. Ja. Jeg går til gymnastik 2 gange i ugen. Og jeg går til håndbold 2 gange om ugen. Og vores kanal vil nok være sådan... Med alt muligt. Ja, alt muligt slags. Og der kommer nok også vlogs op, fordi at det kan vi godt lide at lave. Vi skal også snart lave landlige. Så ja, det er egentlig det. Ja. Og vi kan godt lide at lave ansigter. Så det kan godt være, at det kommer ind i nogle af vores videoer, fordi vi kan ikke styre os. Ja. Og I må altså I må leve med, at jeg er sådan lidt en sprogspasser. Ja, det er. Ja. Og vi er sådan lidt retarderet. Ja. Det ved vi godt.